Jeg er taget ned på hovedkontoret i dag for at møde Emilia og Anne. Og Emilia, hvorfor er det, at kunderne bare er så glade for Sissi? Hvad de kan? Jamen, altså, de er jo mega glade, fordi at, vi er super stærke på plus size-siden og har været det i mange år. Vi har stor fokus på, hvordan vi skal klæde en pige på med en timeglasfigur. Og vi har også stor fokus på, hvordan en pæreformet pige skal klædes på. Og det er både på vores hovedkollektion, hvor vi har væv og jersey, men det er også ned på vores jeans-kollektion, hvor vi også har de her silhuetter, som passer til alle typer af former. Og Anne, du sidder på ekspresleveringerne. Ja. Og hvad er det, I giver til kunderne? Jamen, vi holder øje med gadebilledet, og vi holder øje med diverse catwalks, og så sørger vi for at implementere det, så det kommer ud i butikkerne lynhurtigt, sådan at vores curvy woman, hun skal ikke mangle noget. Hun skal være lige så smuk og lige så trendy klædt som alle andre ude i gadebilledet. Så når man er klædt i Sissi, så er man med på moden, ja. Og man har det rigtige tøj på, der fremhæver de rigtige ting på kroppen, så vi kan se rigtig godt ud som curvy kvinder. Og Emilie, det er noget med, at du er med i den her ekspres. Jeg hedder Anne. Nej, fuck! Ah, det gjorde jeg.